Everybody was kung fu fighting. Ha! Hvorfor gjorde vi det? Det ved jeg ikke. Vi sidder jo her i ikke Napoli. Milano. I Italien. Vi har faktisk allerede postet en vlog herfra, hvis I ikke har set den. Og vi går noget mere, altså helt ærligt. Men det er jo ikke Milano, den her video skal handle om i dag. Vi skal simpelthen lade 10 YouTuber bestemme, hvad vi skal bruge 10.000 kroner på! Altså, vi har jo lavet det her lidt til en serie. Vi lavede en video, hvor at Omi TV måtte bestemme, hvad vi skulle bruge 10.000 kroner på. Og i dag er det jo de her YouTubere. Så vi har samlet 10 YouTubere, som har lavet en lille videohilsen til os. Lad os bare allerede komme i gang. Men før vi gør det, I skal lige huske at abonnere først. Det er gratis. De første YouTuber, som skal bestemme, hvad vi bruger 1.000 kroner på, det er simpelthen Elias og Oscar Hole. Kender du det? Lad os bare se videoen. Hvad så, Oscar, Smil og Mika? Det er simpelthen Elias og Oscar, for kender du det? Vi har noget til jer, som I skal bruge 1.000 kroner på. Det har vi nemlig, og vi tænker, at I skal bruge 1.000 kroner på jeres elskede dejlige hund Baloo. Den skal altså have en makeover, den skal have et spa-ophold. Alt det lækre, som en hund der kan få. Vi ved, at en hund der kan få en lille klipning, en lille makeover, okay. Den skal få et spa-ophold på første klasse for 1.000 kroner, hvis I kan finde det. Eller så noget fashion, køn og lækker til Baloo. Det er altså det, at vi vil have, at I skal bruge 1.000 kroner på. Tusind tak, Elias og Oscar. Jeg ved ikke, altså allerede en klipning, som I plejer at give Baloo, koster jo 700 kroner. 750, tror jeg. Men altså, det kan være, vi skal have Baloo klippet. Så skal vi have et eller andet luksus til ham. Jeg tror ikke, vi kan få et spa-ophold til ham for... Nej, vi kan give ham et godt bad. Det kan vi. Og købe nogle snacks til ham. Lad os finde noget et eller andet. De ser også noget fashion-agtigt, ikke? Okay, fashion-hund. Fashion-hund. Fashion-tøj til hund. Ja. Fashion-tøj til hund. Cappuccino trapotato tartan. Jeg tror, vi skal finde noget på en dansk hjemmeside. Hundetøj? Ja, tak. Okay, der er nogle hundeslips. Åh, den der med blomster er altså lidt cute. Den skal vi have. Skal vi det? Ja da. Ja, da. Er den i sort eller hvid? Sort? Okay, 50 kroner. Læg i kurv. Så har vi brugt 50 kroner, og så har vi cirka 200 kroner tilbage. Fordi vi også lige skal bruge 750 på en klipning, ikke? Præcis. Ej, det er jo Baloo, det der. Nej, wow. Vi kan godt tage to. Ja, ja. Nu har vi taget den, så har vi 150 kroner tilbage. Ej, water splash. Hvad er det? Det er sådan en lille mini-pool, der sprøjter med vand op. Det er absolut sjoveste vandbassin til din hund. Sjov leg til de lune dage. Den snupper vi. Så skal vi lige fjerne bandana. Okay, jeg synes flower skal væk. Og så bruger vi resterende 750 på en klipning, hvor Baloo simpelthen får klippet sin pels. Vasker sig. Han får klippet sin negle og hoder og... Hele muligheden. Og vi skal selvfølgelig også lige sige, at vi også kommer til at lave en video, hvor vi unboxer de her ting. Baloo, han for eksempel bliver klippet, og hvad vi ellers skal bruge penge på. Så der kommer endnu en video. Den næste YouTuber, der skal bestemme, hvad vi bruger 1.000 kroner på, det er selveste Morten Mønster! Danmarks største YouTuber! Lad os se videoen og høre, hvad han siger. Man kan se, han ude at rejse i hvert fald, ikke? Hej Mika og Jasmin. I har spurgt mig, hvad jeg synes, I skal bruge penge på. Og jeg synes, I skal bruge jeres penge på tandpasta. Fordi at tandpasta, det er lækkert, det er det nye. Man kan altid bruge det. Man har altid behov for det. Det er bedre end hemorridegræn til huden, har jeg hørt faktisk. Så er det også bare vildt godt for tænderne. Altså sådan, it's a must. Buy it. Sagde han lige 1.000 kroner på tandpasta? Altså, så skal vi købe mange forskellige tandpastaer. Vi skal ind og købe tandpasta nu. Tusind tak, Morten. Jeg vidste, Mortens video ville være sådan noget med at bruge det på et eller andet latterligt. Selvfølgelig, det er Morten. I lader skrive tandpasta på Google. Tandpasta. Jamen, lad os få brugt 1.000 kroner på de her tandpastaer her. Vi tager bare en masse forskellige. Vi skal have noget Centium. Centium Classic. Ja. Centium Sensitive. Centium Fresh and White. Det er altså godt at have blive tænder. Ja, det er mega nice. Vi skal have en Dentacure. Hvad med en Colgate Sensitive Instant Relief Enamel Repair? Nu får du spar, Mika, så siger jeg ja, tak. Gum white. Original White Tandpasta. Colgate Fresh Gel. Ja, hvorfor ikke? En Denivit Tandrens. Oral-B Pro Expert Professional Protection Tandpasta. Den skal Præcis. Vi have. Hvad med Sensodyne Original? Jeg vil gerne bede om en Gum Paroex. Ej. Vi skal have noget Jordan. Børnetandpasta. Ja, tak. Urtetandpasta. Fy føj, det lyder klart. Lad os prøve noget urtetandpasta. Den her kender jeg godt. Den er altså god. Der er mange forskellige. Så tager vi lige den her også. Vi har simpelthen ramt 1.000 kroner og 15 øre. 32 tandpastaer koster ca. 1.000 kroner. Tusind tak, Morten. Vi kommer til at have et godt lager af tandpasta. Det næste YouTuber, vi har fået på banen her, det er simpelthen Signe Krav. Lad os høre, hvad hun har tænkt sig, at vi skal bruge 1.000 kroner på. Hej, Jasmin og Mika. Jeg synes, at I skal bruge jeres penge på at købe en candyflossmaskine, for jeg føler altid, at I har folk på besøg. Så nu kan I simpelthen tilbyde dem hjemmelavet candyfloss. Altså, jeg håber, at det virker. Ej, det er sjovt.
Tusind tak. Jeg vil gerne have candy floss. Men 1000 kroner, og hun har faktisk sendt et link. Har hun sendt et link til den? Det er jo nemt. Den koster kun 349 kroner. Hvad skal vi købe med til den så? Vi kan også lige se, om man kan finde en dyr en. Det er den dyreste candy floss maskine vi kan finde lige nu. Til 519. Ellers så koster det 4000. Det er rigtigt. Enten eller. Så skal vi have noget candy floss sukker. Vi skal have lyserød. Det svarer til 90 styk candy floss. Shit, Tivoli må tjene kassen. Candy floss sukker blå. Ja. Candy floss sukker. Det er den samme idé. Er det? Grøn! Okay, ja ja. Og så skal vi også have sådan nogle, der er pinde. Lige præcis. Og dem kan vi godt lige tage nogle flere af. 5 pakker af dem, ikke? Ja, hvorfor ikke? Mangler vi 100 kroner endnu, ikke? Vi kan også bare købe en af de der candy floss sukker endnu, fordi der er også noget fragt og sådan noget. Vi tager en lyserød. Så vi har simpelthen en candy floss maskine til 519, og vi har 434 kroner sukker og pinde. Så det går nogenlunde op, ikke? Lige præcis. Tusind tak, Signe. Vi skal til næste YouTuber. Næste, det er simpelthen Guldborg. Er det Guldborg? Det er Guldborg. Martin Guldborg in the house. Lad os høre, hvad han har at sige. Hej, det er så Mika. Jeg har fået til opgave at finde ud af, hvad I skal bruge 1000 kroner på. Og det er ikke sådan super svært, fordi jeg ved, hvor bange Jasmine hun er for stød. Så jeg synes, I skal købe 2 stødhalsbånd, og det er ikke til Baloo, det er til jer. Og så skal I prøve at lave forskellige ting, de her stødhalsbånd på. Det koster omkring 450 kroner. Og resten af beløbet, det skal I bare bruge på konfettirør, som I skal skyde af indenfor. Eller hvor end I nu har lyst. Det lyder forfærdeligt. Det er da sjovt at prøve stødhalsbånd. Nej, det er ikke sjovt. Tusind tak, Guldborg. Jeg er virkelig taknemmelig for det, du lige har sagt til os. 200 kroner per styk. Så vi kan godt snuppe 2 af dem. Ja, og så skal vi godt nok købe mange konfettirør. Så har vi 600 kroner tilbage. Hvorfor er det så billigt? Vi kan ikke bruge 600 kroner på det her. Kan vi ikke lige søge på Google? Så finder vi det dyreste. 45. Det er det dyreste indtil videre. Okay, dem skal vi have nogle af. Farvekanon på. Den tager vi. Så vi simpelthen brugt 398 på stødbånd. Og så har vi så alle de her konfettirør, som vi har brugt 558,75. Mange tak, Martin Guldborg. Den næste person, som skal bestemme, hvad vi skal bruge 1000 kroner på, det er Alexander Husum! Vi sidder på det hotel. Ja, det glemmer vi hele tiden. Ej, jeg er så Mika, jeg synes, at I skal bruge... Vi kan godt nok ikke 1000, det er 1300, men jeg tænker, at den går. Fordi I lige har fået et dejligt hus, og fordi det her, det er et kongekøb. Det er en pizzaovn. Det, I så skal gøre, det er, at I tager jeres 3 yndlingsrugbrødsmadder, altså pålægget på det, putter det på en pizza, så vil jeg gerne høre, hvordan jeres 3 yndlingsting smager på én pizza. Og så kan I jo invitere mig og Nelly på pizza en dag. Det kunne være super hyggeligt. Jeg synes, det er et mega godt køb. I gang. I gang. En pizzaovn. Okay, Alexander Husum, du gik lige 300 kroner over budget. Og ved du hvad? Det er helt okay. Lad os finde en pizzaovn til 1300. Det her, det er genialt. Vi har fundet noget lignende den pizzaovn, Husum han snakker om, men på tilbud! Den koster normalt 2000, og den er til 999, så vi kommer 1 krone under, i stedet for 300 kroner over. Det er jo den, han viste. Det er jo basically den, han viser. Lad os bestille den med det samme, så siger vi tusind tak. Tilføj til K. Og det bliver mega sjovt at prøve det med pålægget. Naja Münster er den næste. Hende er jeg virkelig glad for, at vi har med. Jeg elsker Naja. Lad os se den. Hej, Jasmin og Mika. Jeg synes, at I skal bruge 1000 kroner på at finde en, der står og sælger hus forbi. Og så skal I så bruge 1000 kroner på det. Jeg håber, at det går godt. Hej! Mega genialt! Hvad hus forbi? Du ved ikke, hvad hus forbi er? Jo, er det det der blad? Ja, det er sådan et blad. Altså dem, der altid, eller ofte står ved de der supermarkeder. Nå, når man kommer ud, så er de sådan, og så er sådan, nej tak. Og så skal vi sige til personen, jo, lad mig bruge 1000 kroner på det. Vi siger, vi vil gerne have et blad. Her er 1000 kroner. Nej, skal vi bare købe et blad for 1000 kroner til den person? Men så får den, der sælger det, overskud, forstår du? Ja, det er virkelig genialt. Genialt, Naja. Virkelig sød tanke. Til et godt formål. Så glæder jeg til næste video, hvor vi gør det. Det er jo ikke noget her på computeren, så lad os bare hoppe videre. Det næste person, det er en YouTuber, men også... En streamer. Det er selveste Jackstyle 1337. Giv den op for Jackstyle. Og lad os se videoen. Jo, jeg som Mika, jeg kunne se, at I er taget en tur til Italien. Jeg tænker, at I skal ud og så have en kæmpe, kæmpe is. I skal finde det bedste sted med italiensk is, og så skal I have en kugle af hver. Find gerne et sted med så mange smage som muligt. Vi skal simpelthen bruge 1000 kroner på is, og det er vaffelis. Jeg tænker, at vi bliver nødt til bare at sige, at vi tager en af hver smag med et issted, som har mange smage. Yeah. Men hvad gør vi med det is? Jeg har en god idé. Ja? Køber en kæmpe is og betaler 1000 kroner for den. God idé, Mika. Er det det, vi gør? Det er det. Bam! Vi filmer det her i Italien, men I får det altså først at se i næste video. Tusind tak, Jax. Sjov idé. Flamesman er den næste, og han skal jo også bestemme, hvad vi skal bruge 1000 kroner. Det skal han i hvert fald have lov til. Jeg ved, hvad
han siger. Hvorfor han, ved du det? Nej, jeg gætter bare. Jeg tror 100% at han vælger kransekage fra 1000 kroner. Eller så siger han en green screen eller noget. Ja, jeg tænker green screen. Hej, Mika, Jasmin, Simon her. I har bedt mig om at vælge, hvad I skal bruge 1000 kroner for på det store dejlige internet, og det skal man aldrig spørge mig om, fordi jeg har rigtig gode ideer. For det første, så skal I købe næsevarmer, fordi de kommer til at være rigtig gode her i juni måned. Og for det andet, så skal I købe en Xiaomi Taoniu skraldespand, som er en smart skraldespand, som er utrolig nyttig. Den er rigtig god for dovne mennesker, og det er derfor, jeg anbefaler jer den, fordi jeg tænker, I er sådan nogle typer, som der ikke magter at binde jeres skraldeposer. Jeg er helt sikker på, at I bliver glade for jeres køb, så ja. Det er så meget den der, der gør det af sig selv og sådan lukker sammen. Det er jo mega dejligt. Og tak for at kalde os dovne mennesker. Det har du fuldstændig ret i. Det er vi. Lad os se på det. Hvad sagde han? Taiomi? Filen var det for noget? Xiaomi Taoniu. Taiomi. Jeg tror, han siger Xiaomi. Taoniu. Jeg skriver smart skraldespand. Er det en Xiaomi skraldespand? Vi har simpelthen fundet ud af, hvilken skraldespand det er. Det er en Xiaomi, Xiaomi. Og hvad var det så bagefter? Så var det sådan en Taoniu. Taoniu. Xiaomi Taoniu. 899. Genialt. Nå nej, vi skal også have en næsevarmer. Prøv at se en næsevarmer. Ja. Næsevarmer. Nå, en hæk. Tandetråd. Hvordan køber man en næsevarmer? Det er opskriften. Altså ærligt, jeg tror ikke, man kan købe en næsevarmer. Man kan kun hækle en selv, og det gør jeg simpelthen ikke. Hvad filen er det her overhovedet for noget? Det er det mærkeligste, jeg nogensinde har set. Nok prøve at få fat i en til næste video. Ellers så bestiller vi Xiaomi Taoniu T1 skraldespand hvid. Tusind tak, Simon. Jeg tror, vi bliver rigtig glade for vores skraldespand. Nummer 9 på listen, det er selveste vloggeren Natasha Vind. Lad os se, hvad hun siger. Hej Mika og Jasmin og hele YouTube-kanalen, der ser med. Jeg håber, I alle sammen har det helt fantastisk. Jeg synes, at I skal bruge 1000 kroner på et badebassin til jeres nye have og tillykke med huset. Nu er sommeren på vej, og så vil man gerne lige ned og have et dyp. 1000 kroner på et badebassin. Okay. Hej hej. Hej hej, Natasha. Okay, badebassin, det er fedt. Det er fedt. Det har vi ikke rigtig jo. Ikke hvor meget man kan få for 1000 kroner. Lad os se. Badebassin. Vi vender lige tilbage, når vi har fundet en pool. Jeg tror, vi har fundet ud af det. Har vi ikke det? Jo, det har vi. Vi går lidt over budget. Vi skal have noget tilbehør med, og det er altså vigtigt. Vi har simpelthen fundet den her pool til 900 kroner. Den er da meget fin. Den er meget fin. Og så fandt Jasmin ud af, at vi skulle have noget overdækning. Meget vigtigt. Det er meget vigtigt. Og så skulle vi selvfølgelig have et Best Way rensestang. Det bliver jo de her 1180 kroner. 180 kroner over, det er okay. Tusind tak for en pool, Natasha. Vi skal videre til næste. Det her er altså også den sidste. Det bliver simpelthen Jeppe Ølgaard. Jeppe Ølgaard er rosinen i pølseenden. Lad os høre. Jasmin og Mika, I har 1000 kroner, som jeg skal bestemme, hvad I skal bruge på. Og jeg kommer frem til, I skal gå på strået. Og den første person, som genkender jer, skal I give 1000 kroner i kontanter til. Ja, ses. Det var en what? Okay, vi skal gå hen på strået, og så skal vi bare have en 1000 lap i lommen. Og så er den første, der genkender sig sådan, hej, må jeg få et billede, eller whatever, for 1000 kroner. Og det skal vi selvfølgelig være klar til at filme. Vi skal være klar til at filme den første, der genkender os. Det er der ikke også? Det var faktisk en mega kreativ og fed slutning. Det var det. Det var simpelthen 10.000 kroner. Så blev vi de kroner fattigere, men vi blev rigere på, hvorfor kan jeg kun huske næsevarmer? Og... Tusind tak til de YouTubere, der gad at være med i den her video. Og I skal virkelig glæde jer til at se den næste video, hvor vi simpelthen unboxer alt der og giver 1000 kroner til en mand eller dame, der sælger. Husk forbi. Og give 1000 kroner til en følger. Skal vi ikke bare tage af for nu og sige tak, fordi I er så med? Jo, tusind tak, fordi I så med. Husk at abonnere her på Shaz & Mika kanalen. Det er fuldstændig kvitterfrit gratis. Hej hej, ha' det godt. Vi ses på søndag kl. 10.